kørt ud med i min bil, og han kom i sin bil, og han kommer kørende i en vildt lækker bil. Jeg sætter mig ind i bilen med siden af ham, og så starter han sin bil, og så kører vi ud, og vi havde egentlig planlagt på forhånd, at vi skulle finde et stille sted i skoven. Vi finder så et sted at holde ind i skoven, hvor vi ikke vil forstyrre nogen, og så går vi faktisk hjem på bagsædet. Må jeg spørge om, hvad var det? Det var sex, går jeg ud fra? Det var sex. Altså, da jeg mødtes med ham på de knap 40, der fik jeg blodløb for 800 kroner. Der er sgu en eller anden fed følelse over det. Så det der med at tjene så mange ting på så kort tid, det giver fandme en fed følelse. Jeg får en følelse af at, ligesom at være i kontrol på en eller anden måde. For det er jeg det meste af tiden. Kan din kontrol, kan den være til salg, hvis der er penge nok involveret? Tak. De fleste historier, jeg laver, de begynder altid med et rygte, jeg hører et eller andet sted. Og det seneste rygte, jeg har hørt, det er på den her dating-app Grindr, en dating-app for homoseksuelle mænd, at der skulle der være en del unge mænd, som sælger sig selv til ældre mænd, der er plus 50. Og for noget tid siden, der oprettede jeg simpelthen en profil på Grindr for at komme i kontakt med de her unge gutter. For jeg er virkelig nysgerrig på at forstå deres verden. Og jeg er nysgerrig på at vide, hvor meget de tjener, hvordan de kommer i kontakt med de ældre mænd. Og så er jeg nysgerrig på, om de har gjort sig nogle overvejelser omkring, hvad det kan have konsekvenser at sælge sig selv over længere tid. Og heldigvis så har jeg fået en kontakt til en person, som vi skal ud til nu, som forhåbentlig kan svare på nogle af de her spørgsmål. Jeg kom lidt i gang med det, fordi det var sådan, at jeg havde været arbejdsløs i sin tid, og ikke havde særlig mange penge. Så fandt jeg så ud af, at jeg alligevel havde sex med folk i gang med, så hvorfor ikke se, om man måske kan tjene med bankkort. Og så begyndte jeg altså at se lidt på nettet omkring, hvordan det var, så man måske kan lige kunne komme i gang med sådan noget. Og det var så sådan, at jeg begyndte at komme lidt i gang med det. Og hovedsagen, det er hurtigt penge. Og så også fordi, at jeg har det fint med det. Og føler ikke, at jeg har taget skade af det. Og sådan noget. Og jeg har gjort det hele på egne frivillige. Der er ikke nogen, der har kunne tvinge mig til at gøre det. Det var min egen idé. Nogen, der er det bare lige på. Og så det er det. Så gør man det, som de har indskabt måske. Den ene havde spurgt, om jeg kunne tage det hjertesæt på, fordi det var noget, han var glad for. Så det gjorde jeg, så da han kom ind til mig, så stod jeg i et fint hjertesæt og var klar. Og så gik vi jo så bare ind til ham og sådan noget. The boyfriend og Grindr, altså de steder, der de tiltrækker jo også utrolig mange, som er gift og har kone, har børn. Man har nogle seksuelle lyster, de gerne vil have stillet sig med mig, og så kan en lille superbøje eller hvad man gør det. Må jeg spørge, ved du, har du, om du har været sammen med, hvad hedder det, med mænd, der har været gift, og kone og børn? Det har jeg. Okay. Det har jeg. Det har de sagt til dig? Ja. Jeg har også været bøjler med deres børn. Okay. Altså, jeg kender for eksempel en, han har tre børn med sin kone. Han har det mødes med tre gange. Men hun ved det for eksempel ikke. Den måde, du beskriver sex på, det lyder jo egentlig sådan lidt som en lille ting. Men altså, er det ikke en større ting, eller sådan det at... Sex for mig kan sagtens være sådan noget, du bare lige har. Og så er det det. Den eneste, som virkelig gylden regel, jeg altid har haft, det er, jeg kysser ikke nogen. Det er for intimt for mig. Men selve det med at have sex, det har jeg det fint nok med at spørge sådan. Uden at... Jeg har tit haft... Ja, det lyder forkert. Jeg kan ikke tælle, hvor mange jeg har sex med, og jeg kan ikke navn på alle, jeg har sex med. Der er to ting, jeg har lært i den tid, jeg har været på Grindr. Den ene ting er, at nøgleordet det er gavmild. Hvis en mand fortæller dig, at han er gavmild, så betyder det, at han har penge. Og det betyder, at han gerne vil betale penge for at have sex med dig. Den anden ting det er, at ordet twink er ret populært.
Twink, det betyder simpelthen, at du er under 25, at du er sådan tynd og slank, og du ikke har nogen kropsbehåring. Og den type, altså den twink, er sindssygt populær for ældre mænd, især på Grindr. Det starter med, at jeg kommer i kontakt med ham her manden, som er knap 40, og det gør jeg via Grindr. Og så finder vi frem til, at vi kunne godt mødes den samme dag. Det var sådan omkring middagstid. Og så jeg kørte ud med i min bil, og han kom i sin bil, og han kommer kørende i en vildt lækker bil. Han har en dyr bil og dyrt ur, og han virker som en rigtig velhavende herre. Vi parkerer så vores biler lidt fra hinanden, og han skriver, han holder dem nu, og det samme gør jeg. Jeg sætter mig ind i bilen ved siden af ham, og så falder vi egentlig bare i snak helt almindeligt. Det er hverdagssnak, vind og vejr, det er ikke så meget. Og så starter han sin bil, og så kører vi ud, og vi havde egentlig planlagt på forhånd, at vi skulle finde sådan lidt et stille sted i skoven, hvor vi ikke ville blive forstyrret nogen. Vi finder så et sted at holde ind i skoven, hvor vi ikke vil forstyrre nogen. Og så går vi faktisk op på bagsædet. Må jeg spørge om, hvad var det? Det var sex, går jeg ud fra? Det var sex. Altså, da jeg mødtes med ham på de knap 40, der fik jeg blowjob for 800 kroner. Hvordan fandt man frem til, at det skal være 800 kroner for et blowjob? Vi fandt sammen frem til, at det skulle være omkring de 800 kroner. Det var det, han tilbød, og jeg tænkte, det var fint. Det var første gang igen, og jeg vidste ikke, hvad kan man tillade sig at tage for det, og hvad kan man tillade sig at... Og jeg har krævet. Så efter han har givet dig et blowjob inde i bilen, finder han så 800 kroner cash frem, eller er det mobile pay, eller hvordan fungerer det? Han havde skrevet til mig på forhånd, og sendt et billede på Snapchat også, af pengene, han havde hævet til mig. Så det var ligesom på plads. Og de penge, hvad går de til? Det kan gå til en middag ude, et eller andet sjovt, en ny bukser, et eller andet ny kasket. Noget for mig selv. Jeg forsøger så vidt muligt at bruge dem, så jeg ikke vil spendere mine, altså penge, jeg tjener, min løn. Tror du, man kan blive afhængig af, jeg kan sige, sådan relativt nemme penge? Det er klart overbevist, at man kan. Ja, helt klart. Du kan sagtens forestille sig, at man kunne gå hen og blive afhængig af at tjene penge på seksuelle ydelser, ja. Er det noget, der er i spil for dig? Nej, det er det ikke. Jeg kender mine grænser, og selvom jeg er grænsesøgende, så ved jeg, hvordan jeg vil have det, og hvad jeg gerne vil have. Og hvis en herre ønsker noget andet, så er det bare ikke ham og mig. Så mødes jeg bare ikke med ham. Uanset hvor mange penge, der er involveret. Kan du ikke fortælle bare helt konkret, hvor gammel var du første gang, du solgte en seksuel ydelse? Ja, der var jeg 18 år, jeg skulle på, ja. Okay. Hvad fik dig ligesom motiveret til at komme i gang? Det tror jeg var meget eksperimenterende, og er stadig. Men dengang tror jeg virkelig, at jeg skulle prøve nogle grænser af. Og det tænkte jeg så, det kunne jeg gøre på den måde. Ved at forsøge mig lidt mere seksuelle ydelser for penge. Der er jo mange måder, man ligesom som 18-årig kan prøve nogle grænser af. Hvorfor lige den her geschæft? Jamen igen, jeg tror, det er fordi, at jeg bare har været meget eksperimenterende. Jeg har altid været meget grænsesøgende, og jeg har vildt rigtig meget mig selv, faktisk. Så for mig var det ikke noget... Det var selvfølgelig lidt grænsesøgende, det var det. Men det var noget, jeg følte at spørge på os. Tilbage i 90'erne, hvis du ville have et blowjob, og du ville betale en ung fyr for at gøre det, så det sted, man mødtes, det var angiveligt Mindeparken eller Havn, hvis man holdt til i Aarhus. Så mødte man ligesom op, man fandt en ung fyr, betalte ham, og så gjorde man sine ting. Men i dag så er der ikke nogen, der står og venter nede i Mindeparken. Al kommunikationen den er blevet digital, den foregår via Grindr eller boyfriend.dk. Og noget af det, jeg bliver nysgerrig på, det er, at det er blevet mere fristende at sælge sig selv, når ens indbakke konstant bliver spammet med betalingstilbud. Han har skrevet til mig også sådan noget fra dage. Så får det med møde, så jeg ikke svarer ham, fordi han er egentlig ældre, end de er normalt sådan. Ses med os. Og han spørger mig så, at jeg er for gammel, og jeg er sådan lidt, okay, jeg er træt, at han bliver ved med at skrive til mig, så jeg skriver ja en smule. Og så spørger han så, hvad hvis jeg siger, at jeg er gammel? Sådan ligesom hjælper det på det, eller så siger jeg ja, det gør det egentlig. Og så spørger han mig sådan, om jeg har lyst til at mødes, og hvis jeg får penge for det. Lige for at få lavet den her aftale, og bestemt, hvor meget han skal give. Jamen, så gør han op til mig. Han kommer ind, og vi hilser. Jeg får mine penge, og så tager jeg mit tøj af. Så tager han også. Jeg har i 20 minutter, så er han færdig. Jeg får mine penge. Jeg er da ikke glad. Du beskrev før, at din grænse var omkring de der 50 år. Er det korrekt forstået? Mhm. Kan den grænse egentlig flytte sig, hvis der er flere penge involveret? Sagtens. Hvis du skal sådan, beskrive din sådan, primære motivation for at gøre det her, hvad er det så? Der er sgu en eller anden fed følelse over det. Så det der med at tjene så mange penge på så kort tid, det giver fandme en fed følelse. Jeg får en følelse af at, ligesom at være i kontrol på en eller anden måde. For det er jeg det meste af tiden.
Kan din kontrol, kan den være til salg, hvis der er penge nok involveret? Sagt. Igen, det kommer meget ind på. Og så er meget, men også med dem. Tror du, kunne du få lige så mange tilbud og tjene lige så mange penge, hvis nu der ikke var f.eks. Grindr eller Boyfriend? Nej. Så gør det mere fristende, at de her tilbud tækker ind hver dag fra forskellige mænd? Ja. Så det gør det. Altså, det føler noget fedt at få de her tilbud. Det giver jo en form for at booste selvtilliden. Man føler sig værdsat. Altså, at de ligefrem er villige til at betale penge for at være sammen en time eller mindre tid. Det er ret vildt at tænke på. Men kan det ikke være, altså den der værdsættelse er jo kun ganske kort, og den handler kun om sex. Er det en reel værdsættelse? Hvis det nu var en reel værdsættelse, ville de ikke så også være sammen med dig, når der ikke var sex involveret? Jo, helt klart. Altså, jeg burde, at det egentlig ikke er ægte, og at det ikke er rigtigt. At jeg ved jo også godt, at det er det nødvendigvis ikke er godt for mig. Og jeg ved jo også, at alt det her det ligesom handler om nogle ting, altså, der har været tidligere i mit liv. Og vokset et hjem, hvor jeg ikke rigtig har kunne finde tryghed, om jeg skal sige. Jeg har bare rigtig fået den kærlighed, som de fleste børn nok har fået. Ikke fået den samme form for omsorg. Der har ikke været særlig meget fysisk omsorg. Og så tror jeg, at da jeg så er blevet ældre, så har jeg fundet eller ligesom let efter den tryghed, og så fundet den i fremmede. Og det tror jeg, det er noget, som de fleste aldrig kommer til at forstå, hvordan det føles at finde tryghed i fremmed. Er det også kærlighed fra din far, der er i spil her? Den manglende kærlighed? Altså, det prøver jeg at overbevise mig selv om, at det ikke er, fordi det er lidt en kliché. Men altså, min far har ikke været der i min barndom og min opvækst. Men det er også, fordi nogle gange så... Altså, spurgte de ordentligt, at jeg har haft fyre, der har fortalt mig, at de elsker mig, selvom de lige har mødt mig. Det er klart, at det føles godt i øjeblikket. Hvordan føles det så efter, det er gået? Jeg vil sige, da jeg var yngre, der påvirkede det mig meget mere. Men nu er jeg ligesom altså, er blevet ældre, og jeg har prøvet det et par gange, altså, så er jeg vant til det. Altså, jeg kan godt nogle gange have været sammen med en fyr, hvis han har sagt nogle ting til mig, sådan lidt sidde og grine af det, altså. Fordi det er jo lidt, det er lidt latterligt på en eller anden måde. 500 kroner for et blowjob. 1000, hvis du kan nu. Hvis der er noget, natten har lært mig, så er det, at det meste kan købes, hvis du har penge nok. Og mens betaling for oralsex kan føre til nye bukser eller kasketter. Nye bukser eller en ny kasket. Noget for mig selv. Så må man spørge sig selv om, hvad prisen bliver på lang sigt, når man sælger blowjobs hver anden uge. Ja, der ved jo også godt, at det er nødvendigvis ikke er godt for mig. Men indtil videre, så vejer de hurtige penge tungere end konsekvenserne. Hovedsagen, det er hurtige penge.